This actually was an idea I had in high school. Okay. Because we would have the long, hard workouts, and I was always better at the end. And you do interval workouts where you do a hard run and then rest, and a hard run and rest. And I just got the idea. I thought, what would be the perfect race would be run 4 miles every hour until only one person was left. If you, as a competitive athlete, you really develop bonds with people that you compete against. And you'll see if you're here through to the end, if it goes a long ways and you get down to the last few, even though they all know, you have to quit for me to win. You have to quit or this won't end. But then when you want to quit, I don't want you to go. We've been through hell together. We have, it's a dichotomy in your mind that you compete with people. If in good healthy competition, there's an affection that comes from because you've done all this training and all this work to get to this point, and then you've gone out there and given your best and you empathize with them. I know exactly what you're going through because I'm going through it too. Y'all will inspire me with your efforts tonight. The purpose of these events is to give everyone a chance to find greatness in themselves. I look around and every person here is a contender. All you have to do is step up to the starting line one more time than anyone else. And I'm sure that right now I'm looking at the winner. So you want to get out there and really make the most of it. It's not important how long we live, it's how much we live. There's a lot of living to do in the next 60 or 70 hours. And I guess I told you I was good for about 1 minute. In 7 minutes it'll be time to break some bones. Let's go get them. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Så kan jeg starte med at fortælle lidt, hvem jeg er. Jeg hedder Maria Bonde Hansen, oven i købet, er 45 år gammel. Og jeg har løbet, jeg tror det er cirka siden 2008, hvor jeg lige så stille egentlig begyndte med at bare løbe 5 kilometer på sådan en løbeskole. Kom så i en lokal løbeklub, og så blev det 10 kilometer halvmaraton, og i 13 der løb jeg så mit første maraton, hvilket var på asfalt. Det var en dårlig oplevelse. Det var virkelig en dårlig oplevelse. Jeg havde i målområdet så ondt i mine ben, og jeg sagde, at det kan kun være fordi, at det var på asfalt. Jeg er medlem af Gæsø Løbeklub, og det er i Vesterskoven, og der er rigtig mange bakker, og den kender jeg efterhånden også udenad, ligesom egentlig her ude på Knøsen og ved Himmelbjerget. Det er fantastisk natur. Og så har jeg lært en masse gode mennesker at kende i løbet af al den tid, jeg har løbet. Det er det fedeste ved det. Vi har alle sammen den samme
retning, vi går, og vi elsker naturen, vi elsker at løbe, og det kan bare ikke være stejl nok bakkerne, og vi giver den gas, og det er bare alle tiders. Der var rigtig mange kvinder, som diskuterede, at konceptet det var jo uretfærdigt i forhold til, at kvinder jo er åbenbart lidt mere svage end mænd er. Det synes jeg så ikke, så jeg meldte mig til som første kvinde faktisk. Ja, altså det er ikke fordi, at jeg går rundt og er total feminist og alt mulige ting og sager. Det er slet ikke det, det handler om. Det handler ikke om at slå mændene. Det er slet ikke det, jeg vil. Jeg vil rigtig gerne inspirere andre kvinder til at hoppe i trailskoene og bare give den gas ud på sporet, fordi at det er bare, altså vi kan rigtig meget, og det er generelt, man kan meget mere, end man egentlig tror. Man skal lade være med at have sig ondt af sig selv, og skal lade være med at sige, at det kan jeg ikke, før man ikke har prøvet nogle ting. Og trailløb, det er bare sjov, og ultra-trailløb, det er endnu sjovere. Fordi man kommer virkelig ud og kan afprøve nogle grænser, og man kommer ud et sted, som andre mennesker, som ikke prøver det, ikke får lov til at kan mærke. Det er svært at beskrive. Det er lidt, det er en anden verden derude. Når man er ude at løbe, har været ude i 10 timer, 12, 14, 15 og 20 timer, der sker bare et eller andet. Og det er ikke nødvendigvis dårligt, det der sker derude. Så, og det kan kvinder også. Det skal de bare gøre. Den anden sidste. Men det er fint. Alt er væk. Er det rigtigt? Ja. De løber simpelthen. Nå, men det var helt perfekt. Ja, det er det nemlig. Endelig. Lad det nu stå. Det er præcis. Altså, Jamen, hvad er de første, der gik, kom ind efter 40 minutter. Ja, de gør jeg så. aner ikke, hvad fanden de skal bruge 40 minutter. 39 et eller Ja, andet. det er helt Ja. sindssygt. Ja. Men der er jo også rigtig mange, der ikke vil, der ikke skal vinde. Og da jeg så kom ind der efter første omgang, der sagde jeg tænkte, det kan ikke passe. Hvad sker der for de folk? Jeg havde jo slet ikke, altså, for mig var det ikke, jeg havde jo den tanke, jeg startede op med, at jeg skulle vinde. Og der fandtes egentlig ikke noget andet. Jeg kunne ikke forestille mig, at der var folk, der startede ud, bare for at være med. Men det fandt jeg så ud af, at det var der jo rigtig mange, der bare stillede op for at løbe en vis distance eller noget. Og det var egentlig noget, der irriterede mig lidt. Men det er jo så bare mig selv. Tak for en fed tur. You won't know when it's always overtime and everyone's always tied. So the drama is automatic. You just don't know when it'll occur when you start, because they can't come in and show how fatigued they are because it'll feed their opponent. Because when you don't quit because you can take no more, you quit when you no longer believe you can win. And I thought when I started it that people would run till they could run no more, but your body can take an unbelievable amount of punishment and still respond when you tell it to. Jamen, jeg hedder Lea Skriver Hansen. Jeg er 47 år og arbejder til daglig i løberen i Lyngby.
og har egentlig det meste af mit liv interesseret mig for løb lige siden skolernes motionsløb i 6. klasse. Så har jeg egentlig været glad for at løbe, og bare gjort det lige siden. Jeg løb mit første ultraløb i 2006. Det var Marathon des Sables. Måske ikke det mest almindelige ultraløb at starte med, men jeg har lavet en Ironman året før på Lanzarote, og var egentlig bare blevet rigtig, rigtig træt af at cykle, og mere glad for at løbe. Så jeg skulle ud og finde et nyt eventyr, og havde hørt om det her Marathon des Sables og set forskellige film om det, og så det var en tilstrækkelig stor udfordring til. Så det skulle jeg bare prøve. Og så har jeg bare ikke set mig tilbage siden, og jeg har bare taget det ene løb efter det andet. For mig er det egentlig ikke så meget selve løbene. Det fylder selvfølgelig også rigtig meget, men det er lige så meget processen hen mod løbene. Hvordan får man bygget kroppen stærk nok til at komme igennem strabadserne? Hele træningsprocessen er jeg meget fascineret af. Mentalt, hvordan man bygger det mentale op omkring en løb, og så også alt det her med, at hvor let der egentlig skal til at bryde det hele ned, når man kommer ud og bliver fysisk træt. Så er det meget få ting, der skal til at vælte hele korthuset. Ultraløb er jo en masse små kasser, der er bygget op oven på hinanden. Det er jo træningen, og det er det mentale, det er kost, og det er søvn. Og der er bare en af de små ting, der skal blive pillet ud af ligningen. Så kan det være lige meget, hvor meget du har trænet, hvis du ikke har fået sovet nok. Det er lige meget, hvor godt du har spist, hvis du ikke har trænet nok. Så det hele skal passe sammen i en enhed, ellers så fungerer det. Nummer 1. Kom så. Nummer 16 her. 39. Hele den første nat, det er jo bare nogle timer, hvor der ikke skal være, altså det skal bare gå så let som muligt, og der skulle man gerne helst heller ikke have nogen problemer, hverken mentalt eller fysisk eller noget. Så det er egentlig bare, kalder det tit opvarmning de første 6-8 timer af et ultraløb. Og det var det egentlig også. Nu ser man kan nå en runde på den. Ved sådan langt. Det er der ikke noget at ved. Nej. Det kan være uheldigt. Jeg var nede og ligge på anden runde, så synes jeg egentlig, det gik egentlig meget godt. Okay. Men så kom vi til det med teknisk stykke, så gik det ikke godt. Jeg får det lidt af det. Ja, er I klar? Jeg er vild med det her. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. De første timer er jo egentlig bare nogle timer, man skal have til at gå. Det var lidt atypisk, at det er et løb, som er sådan et udskillingsløb. Og de første mange timer havde man ikke overblik over, hvem der var med og hvem der var udgået. Det var faktisk først, da solen stod op, at man sådan kunne se, at der var tynget ud i feltet, og så kunne man jo begynde at kigge på, hvem der var tilbage, og om der var nogle af ens hårdeste konkurrenter, der var udgået. Og det var der egentlig, og det var da lidt overraskende, at der var nogen, der var røget allerede den første nat. I'm out. Just think of those guys last fall that did it 60 more hours after this. Crazy. It's crazy. 2.5 more days. Yeah. You would have loved that. I've never run
55 kilometers in my life. That's pretty. Well, if you're gone the furthest you've ever gone, then you have something to show for the day. Exactly. So I'm very happy. It was great fun. Great fun. Yeah, but that's it. That's it for me. Jeg hyggede mig hele natten igennem. Det var... der var et eller andet, en eventyrfølelse ved det der med, at man er afsted, og du kan kun lige se det, der er i din lyskejl. Og jeg havde ikke løbet i det område før, så man løber og glæder sig til sådan, hvordan ser jeg egentlig ud? Og det der med, når man kiggede tilbage, så kunne man bare se sådan en lang slange af lys bag sig. Ja, jeg nød hele natten. Det var dejligt. Jamen, jeg hedder Lue, jeg er 26 år gammel, og jeg læser sociologi på Syddansk Universitet. Jeg er på udveksling lige nu i Sydtyskland. Lidt fordi jeg gerne vil ned, hvor der var nogle bjerge også. Og sådan, det er der jo ikke rigtigt, men der er ikke så fladt som herhjemme. Det er måske ikke helt den rigtige grund for at vælge at læse et sted. Jeg løb ikke så langt, da jeg sådan var yngre. Men så havde vi sådan et løb, hvor man samler penge ind til en legeplads. Da jeg gik i 7. Og der løb jeg 22 km eller sådan noget. Så tænkte jeg, okay, det var ret grineren. Og så... det ved jeg ikke, så gik der nogle år. Og så min yngste storebror, så løb han en maraton. Og så var jeg sådan, det var fedt. Det vil jeg også gerne. Og så fik jeg et startnummer til Reykjavik Marathon af min storebror i julegave. Muligvis den bedste gave, jeg nogensinde har fået. Og så var vi i Island sammen, og så løb jeg det. Og så løb jeg et par maratonløb, og jeg synes, det var fedt. Men jeg tror godt, jeg kunne mærke, at det var ikke det der med at løbe hurtigt, der var noget for mig. Det var det der samspillet mellem det mentale og det fysiske. Right? Det er nummer 11, vi har der. Jeg ved ikke, så tror jeg måske maven er kold, eller hvad? Altså det hele sådan er opad til, det er sådan, benene de kører bare derudad. Ja. Op med døren. Dus. Hvad må jeg spise? Du må spise lige, hvad du vil. Nej. Jo, hvad har du lyst til? Nej, det var det suppe der, vi snakkede om. Ja, den kommer den skal lige. jeg lige have. Ja. Der var et eller andet. Skal du have en... Hvad med den der grinebider fik du? Den fik du Den fik jeg spist, det var sgu godt, den fik jeg resten af, det var godt. Den fik du resten af? Ja, papir. Nå, ja, det er rigtigt. Det er ikke, altså kriser kommer og går, og ja, så tiden er den ikke også? Jo, men jeg ved ikke om det er fordi, at maven den er kold, altså, eller hvad? Det kan godt være, jamen, føler du dig kold? Egentlig ikke, men det er jo kold. Ja. Altså, jeg er jo svedig. Det er jo koldt. Ja.
Altså, det er ikke, fordi jeg fryser, men jeg kan da godt mærke, at maven... Vi kan jo godt prøve, og du kunne jo prøve at tage den der tynde lyd på. Hvad er det for en? Den der, du snakkede om, du havde. Er det ikke jakken? Ja. Jamen, det hjælper jo ikke noget. Gør det ikke? Når alt det andet, det er våd indenunder. Jo. Har du uldtrøj Det giver lidt læg. Ja. Og det er sjovt, nogle gange, så kan jeg bare mærke, okay, nu kommer en snigende-agtig, ikke? Pisse, hvad gør jeg? Og så er det bare med at finde et eller andet, altså, for eksempel, altså, hvad det kunne være, hvor jeg motiverer mig med, det er sådan noget, nu kommer jeg i depot, og der er en eller anden form for lækker kage. Det er sådan noget, jeg så prøver på at tænke på, ikke også? Men det kan godt være svært nogle gange, fordi det kan godt være, når man begynder at blive træt og sådan noget, så kan man faktisk godt kværne rundt i det samme hele tiden. Men så har jeg så også oplevet, at så hurtigt som de kommer, de der kriser der, så hurtigt så er de også bare væk igen. Altså de kører sådan her, på det der ultraløb. Ikke? Jeg har også prøvet på en gang at have kriser over flere timer, og det var virkelig noget frygteligt noget. Men alternativet, det er jo at udgå. Og det er for mit vedkommende ikke rigtigt et alternativ, synes jeg. Det er jo bare at give op. Og det er igen bare at have ondt af sig selv. Så det er bare videre. Og så tænker jeg tit, siger til mig selv, okay, nu begynder du at jamre. Nu begynder du at have ondt af dig selv. Spørg dig lige, hvad kan du bruge det til? Ikke til en skid. Så stop det. Og så begynder jeg at synge. Det hjælper også. Det er virkelig tyske børnesange. Kan jeg godt finde på at synge. Det er virkelig weird. Men det hjælper. Altså, jeg havde 2 veninder med op til løbet, Ida og Amalie. Og jeg ringede til dem der om morgenen, inden vi skulle køre om eftermiddagen. Og jeg var sådan helt glad. Jeg havde sådan en fødselsdagsfølelse. Vi spiste slik på vej derop og snakkede om løbet, og det var fedt. Og så lige i det øjeblik, når man står der på startstregen, så tror jeg bliver lidt panikken og tænker sådan, hvem er den idiot, der har tilmeldt mig det her? Hvad laver jeg her? Men så kigger man rundt på de andre, og det er så fedt at se det der med, at man kan genkende den der følelse. Hos alle folk, at de er sådan, der skal ske et eller andet skørt nu. Men så er det som om, så træder man over startstregen, og så går der ikke særlig længe, og så glemmer man alt den der nervøsitet, og så er man bare, så er man i gang med det, man kom fra. Det er egentlig meget skørt. Det er sådan lidt en karusel af følelser. Ja. Det er så træthedstegn, vil jeg sige. Forberedelsen til backyard træningsmæssigt, det var egentlig, at jeg egentlig ikke vidste, hvordan jeg skulle forberede mig, fordi som sagt, så vidste jeg ikke, hvor mange timer jeg skulle være i gang, og jeg vidste heller ikke, hvordan kroppen ville reagere på den form for løb, med at løbe en distance, og så holde pause, og så starte igen. Så jeg har egentlig ikke trænet specielt mod løbet. Jeg har egentlig bare trænet, som jeg plejede, og så egentlig bare bygget kilometer på. Og så har det måske mere været mental forberedelse, jeg har brugt energi på. Hvordan jeg vil have det i pauserne. Hvordan vil jeg have det i forhold til modstanderne, hvis der var nogen, der så mere stærke ud end mig. Så det har jeg brugt mere energi. Det startede jo fint. Jo. For det første fandt jeg ud af, at vi løb langs Hjulsø. Det havde jeg ikke lagt mærke til i løbet af natten. Så det var sjovt at se ruten også i dagslys, når man ikke havde taget 7-8 timer i mørke. Og så var det, kom der lidt varme også på nogle af strækningerne. Der var lidt meget vind, som gjorde det svært
Jeg kunne ikke finde ud af, hvor meget tøj jeg skulle på, fordi på en strækning frøs jeg, og på en anden strækning, der havde jeg det egentlig varmt. Og så der lavede jeg egentlig bare et kompromis med at måske have lidt for meget tøj på, men så skifte tøj lidt tiere, så pas på, at jeg ikke svedte for meget. Det var egentlig bare gameplan i løbet af dagen. I pauserne lagde jeg egentlig ikke mærke til de andre løbere. Jeg fokuserede meget på mig selv og få noget energi indenbords. Og for lige snakke med mit crew, de havde som regel også styr på de andre løbere. Så det var egentlig derfra, hvor jeg fik mine informationer omkring, hvordan de andre så. Men jeg kunne se det ude i sporet også. Der var flere løbere, der så friske ud. Og ja, indimellem var jeg der fundet, når man stod på startstregen og så, at en eller to personer var væk, som man egentlig tænkte, de kunne godt have voldt problemer senere. Nu er styr på det. Mikkel snakker om, at vi er halvvejs nu med de 17 timer. De lovede, det kom vel bare 28. Vi tror på 34. Nej, jeg tror heller ikke på 28. Det bliver mere end det. Leon, nu skal vi jo ikke hæppe for meget på dig, fordi vi skal jo have nogen til at gå ud i det løb her, men jeg er altså kæmpe hæppe fra Rødovre, fra Nina Bornhøb. Tak. Nu bider du tænderne sammen. Du har et helt minut. Kom så, kom så. Du har 30 sekunder til depot. Hvad har du brug for? Du skal have et eller andet. Du skal have et eller andet. Hvad har du brug for? Jeg kan ikke mere. Jeg får en vand med, og så skal du afsted. Så, det kan du godt. Jo. Og der er også et tidspunkt, der hvor jeg kommer ind, og der er 30 sekunder, og Carsten siger til mig, jeg tror jeg græder, jeg må have været så pisseirriterende. Jeg har været sådan, kan ikke mere. Så han sådan, nu tager du det sammen, du kan godt. Og det tror jeg, det var det, der fik mig til at gå videre der, fordi det, at folk bliver altså sådan sure eller vrede eller gør grin med en, det ligger der jo, at de har en tiltro til en. Så er det jo bare at tænke, okay, hvis de har, hvorfor fanden har man så ikke selv? Så det, ja. Men også bare det, altså det, at de kommer og hjælper, ikke? Altså sådan, hvis man nogensinde altså, tvivler lidt på menneskeheden, så kan man bare møde op til et ultraløb. Altså, alle de mennesker, der er jo ikke det gode folk ikke vil gøre for en, og ja, man bliver helt, altså når man så i forvejen bare er en svømmehal af følelser, ikke, så står man bare Det kan du godt. Skal du have drikkedunken med? Det føles. Ja! Okay. Det føles. Bare hæng på! Pisse godt klaret, mand. Jeg er så tårst i mit hoved. God tur, det er godt kæmpet. Skide godt, mand. Så sejt. Jeg har overhovedet ikke samlet mit hoved. Okay. Det er helt, altså. Så bare lev og bliv hos mig, og så føles det. Så behøver du ikke at tænke på noget. Jeg fulgtes med Martin i runden efter. Altså der, hvor jeg lige var kommet ind, og der var 30 sekunder. Og altså det siger jo også bare noget om Martin og mange af de mennesker, der tilmelder sig. Fordi altså, havde det ikke været for Martin, så var jeg ikke kommet igennem den runde der. Han var... Jamen,
Altså, jeg kendte jo ikke Martin. Jeg havde ikke snakket med ham før. Og så siger han til mig, jeg tror, altså vi er nået 100 meter ud på runden. Og så siger han til mig, det var fandme sejt. Eller sådan, og jeg er bare helt grådkvalt. Nej, det er jeg ikke. og så siger han sådan, har du fået noget energi? Så var jeg sådan, jeg har fået den her Nutella-bold og vand. Og så siger han, ned med det. Du skal have noget energi nu. Altså han var min hjerne i den runde der. Han var sådan, nu løber jeg lige, og så kan vi snakke lidt, så kan du lade være med at tænke over det. Og hvis du ikke vil svare, så behøver du ikke at svare, så snakker jeg bare, og du kan bare lægge dig lige bag mig og kigge på mine fødder. Og han var mega sød, og sådan, lige herhen, der kommer jeg gåbakken, og så kan vi gå lidt, og så løber vi, og bla bla. Og det fjollede er, at sådan, jeg kan også huske, at jeg begynder at græde endnu mere, så siger jeg til ham, tak, hvor er det sødt af dig. Og så græder jeg bare endnu mere. altså sådan af glæde. Altså, det er også noget af det, der er så fedt med ultraløb, ikke? At vi går og er så, pisseformelle hele tiden, og fine kantede og sådan, ikke? Og i ultraløb, alle følelserne ligger, altså du skal bare lige krat. Og så mærker du alt, altså for fulde gardang. Altså sådan, den der taknemmelighed for så lille en ting, ikke? Man bliver så glad, og man bliver så ked af det, og jeg ved ikke, der var et eller andet skønt ved at mærke de der følelser så meget. Jeg ved ikke, om alle andre altid tænker, det er så skønt. Du er så fucking crazy! Nu er du inde så hurtigt, så nu kan du nå at få en lur. Det er godt. Op og få stængerne op, og så er vi klar til næste runde. Ja, så er det godt. Tillykke med det. Ja. Du er klar om 9 minutter. Jeg har masser af tid til at slappe af. Hvad? Har du en stol? Og her over side. Ja, vi har ikke Johan her, vel? Nej, men det... Ej, ved du hvad, det er de andre også. Det er de andre også. Ok. Altså, prøv nu at høre her. Hvis du var helt færdig, så kunne du ikke løbe den på 50 minutter. Nej. Når du er helt færdig, så kommer du ind på 59-59. Der er mindst 10 runder tilbage i dig. Kom så. Jamen, jeg blev båret rundt. Ja, men du kom ind 10 minutter før tid. Det er da fedt. Du skal op, hjælper dig hinanden. Du kan godt, og du får lige den her på. Du er så god. Du er så fucking sej. Nej, jeg skal lige have luse. Det var Martin, der hjalp mig. Det var Martin, der hjalp mig rundt hele vejen. Op med poterne. Han får brug for din hjælp senere. Ja, det er virkelig. Du har hentet 10 minutter i forhold til før. Det gør du. Det er ikke hans sindssygt. Du er sej. Der er ingen, der har båret dig. Du har bare knoklet selv. Har vi ikke noget mere tæppe eller noget, vi kan putte over dig? I den her omgang. Ja. Jakob. Og Jesper. Men Lua er klar. Du tager dig god tid den her gang, hva'? Ja, jeg blev båret igennem med Martin. Ja, det er godt. Nej, du gjorde det. Du er fuldes med en. Martin, der var en stor krammer derhjemme fra os. Men det var før du kom. Så det. Og vi piker lige nu på antal... Du har 8 minutters pause.
Nej, du har gjort det her selv. Jeg kan ikke mere. Det er altså rigtigt. Du har gjort det selv. Der er ingen, der hjælper nu. Du har 8 minutter endnu. Amen. Det kan jeg ikke. Jo, du kan. Du er sej. Det kan jeg ikke. Jeg er helt færdig. Selvfølgelig kan det. Det vil være også give op nu. Kom videre til. Og så fødderne. Tøj. Også tøj på. Det er bare noget fis. Der er så mange kilometer i dig nu. Det er fandme løgn. Det er den fedeste løgn, jeg længe har hørt. 7 minutter endnu. Der er så meget. Du skal bare afsted. Du kan tage stilling til det næste runde, Lu. Sådan. Hvad? Putter vi lige lidt. Kom her. Nej. Og vi har også... Nu er det bare med at få masser af energi og slappe af. Du har 7 minutter. Der er elektrolyt i. Det er fandme sej. Ja. Og du har taget den her runde selv? Ja. Nej, jeg har ligget på hjul. Nå, du har ligget på hjul. Nå, i denne gang var der ikke nogen, der bar dig. Der var du kun på hjul. Men det skal være smart. Nej, du... Så. Og en lille booster. Det er sejt, det der. Ja, det er mega sejt. Fuck, god du er. Vil du have vand også? Hvad med lidt banankage, eller hvad pokker det er? Så længe du stiller dig op til den der linje, ikke også? Så ligger salt. du nummer 1. Det ved du godt. Nej. Jo, du gør. Du er nummer 1 lige nu. Så længe du står på den linje, Du er på en del førsteplads lige nu. Det kan jeg love dig for. Nej. Jo, det er du. Drikke. Ja. Så det er bare din igen. Det var altså lidt. Jeg skulle hilse til din mor. Der er en hilsen fra Celine Sofie Jensen, der siger, kom så er du ude at hænge i. Og Jennifer har også sagt hej. Alle dem, der interesserer sig for det, du laver lige nu, de sidder alle sammen og holder øje med, hvor mange timer du kan fortsætte endnu. Jeg ligger her. Ja, Nina er begyndt. Krambo? Krambo. Du skal gøre det for alle tøserne, siger hun. Jeg må have mistet tiltroen til, at jeg kunne nå det. Eller at jeg kunne blive ved. Jeg tror på det tidspunkt, der var jeg så ked af, at jeg havde fejldisponeret så voldsomt, at jeg vidste godt, at måske kunne jeg tage 1 runde mere, eller 2 runder mere. Men jeg kunne ikke gå så langt, som jeg havde villet. Og så, jeg kom ind i sådan en rutine med, at jeg hele tiden kiggede på mit ur. Og så prøvede jeg at kalkulere, okay, nu ved jeg herfra og til mål, der er der så langt. Sidste gang jeg var her, der havde jeg så meget mere tid. Det vil sige, nu så skal jeg løbe så hurtigt. Det kan jeg ikke. Eller sådan, i stedet for at sige, ej, så prøv dog. Ja, så mødte jeg Christina, og så... Ja, det er også fjollet. Jeg tror, det at jeg så, at en person var gået derud for at sådan at hæppe på mig, eller sådan, hun sagde sådan... Der var du, eller sådan et eller andet, eller sådan... Jeg kan ikke, hun spørger mig om et eller andet, som indikerer, at hun var kommet ud for at hæppe på folk. Og så var jeg bare sådan... kan jeg godt nå det alligevel? Altså sådan, det var sådan, hvis andre tror på det, så er man fandme en skiden sjæl, hvis man ikke selv gør et forsøg. Altså kiggede jeg på min ur, så kunne jeg godt se... Det er jo... Altså... Og så gik jeg resten af vejen derfra. Og jeg kan huske, at jeg var sådan... Det var meget underligt, for jeg havde sådan en helt tom følelse indeni, at man var bare sådan... Skulle det være det? Eller sådan... Er det så bare slut nu? Ja. Det var det. I princippet tror jeg godt, man kunne være blevet ved. Og kunne. Men ja, det er virkelig hovedet. Det er også det, der er så spændende, at man kan... Der er ikke nogen grænse. Eller du bestemmer selv, hvor grænsen er. Og hvis du beslutter dig for, den er ikke her, så er den der ikke. Men ja, man skal nok være lidt utopisk. Altså sådan for at gøre det, for at tro på det.
ja, jeg håber da, det sker næste år. jeg var jo grædefærdig, da jeg kom ind. Og alligevel, der var jo bare, det var helt overvældende. Alle de mennesker, der stod og klappede, og man kunne bare mærke, at det var noget, de mente. Altså sådan, også der, da man kom ind, og der var 30 sekunder, ikke? Altså den generelle opbakning, der er, det er jo overvældende. Det er for vildt. Tak. Det føles ikke sådan. Tak. Tak. I er fandme søde. Tak for hjælpen. Ja. Så godt. Tusind tak for et godt løb. Kæmpe godt. Tak. Fedt, du kom. Tak fordi jeg måtte. Jeg meldte mig jo til at se. Tusind tak. Tak for hjælpen alle sammen. Må jeg være medlem af din fanklub? Ja, det må du i hvert fald. Tillykke. Tak. Jeg kan ikke have sådan en oplevelse. Eller sådan... Der er for mange ting, jeg gjorde forkert, og som jeg ikke havde overvejet, og som jeg ikke havde gjort godt nok, til ikke at være med næste år. Så det bliver jeg nødt til. Ja. Nej, får vi ikke ud den her omgang. Nej. Godt, Maria. Godt, Maria. Godt, Maria. Hvad snakker du om? Der var den igen. Ja, det er godt tegn. Så er vi på sporet. Det er ikke altid, at jeg har tænker over, hvad jeg siger, når jeg er ude at løbe. Når der er tilskuere på. Og jeg ved bare, der var Kirsten Isak, hun var også med ude til Backyard, der er en af mine gode løbeveninder. Hun står i målområdet, hvor jeg kommer ind på et tidspunkt, og så siger hun, og det var virkelig, jeg ved ikke hvor mange, jeg ved det ikke, men jeg har løbet rigtig langt allerede. Og så siger hun til mig, Maria, det ser godt ud. Og så tænker jeg bare, hvad fanden snakker du om? Jeg ligner jo en, der er, altså, man kan ikke se godt ud efter, jeg ved ikke hvor mange kilometer det var. Så hvorfor fanden siger du det? Og så får hun lige sådan en finger her. Og jeg får det så dårligt med det. Men det var frygteligt. Da jeg så løb ud på næste omgang og var op, lige inden jeg skulle løbe ned ad Backyard, så bliver jeg simpelthen stående og skriver til hende. Jeg skriver, undskyld. Det var virkelig upassende, at jeg gav dig fingeren der. Det må du virkelig undskylde, det var ikke meningen. Så der sker nogle gange også bare nogle ting, man egentlig ikke mener, men altså man er bare, eller jeg er bare, så siger jeg, hvad jeg tænker, og så gør jeg, hvad jeg tænker. Sådan at jeg har ingen filter. Så. Men så er det bare bagefter, at jeg godt kan se, at det var måske ikke særlig pænt af dig. Så jeg havde behov for at stå herude og skrive til hende. Og det grinede hun vældig over, da jeg så kommer i mål. Hvad fanden står du derude og skriver for mig? Det gør ikke noget. Jeg kan sagtens forstå dig. Ja. Hvorfor løber jeg ultraløb? Det er fandme et godt spørgsmål. Jeg tror, det er grunden er, at det er sådan en sammensætning af forskellige elementer, kan man egentlig sige. Selvfølgelig fordi jeg synes, det er fedt at løbe langt. Meget langt. Og det er det, vi kan jo, mennesker. Så hvorfor ikke gøre det?
Og det har rigtig meget med at gøre, at jeg synes, det der med, at man kan meget mere, end man egentlig tror. Og folk, de burde stoppe med at have så meget ondt af sig selv. Fordi så kommer man meget længere. Ikke kun med løb. Det der med at finde 1000 undskyldninger for at lade være med at gøre nogle ting, man egentlig gerne vil. Det er jeg ikke tilhænger af. Så det er faktisk... altså løb, det er et godt eksempel på, at man kan meget mere, end man tror, man kan. Man skal bare gøre det. Ja, og så er der alt det andet omkring. Sådan noget som det her for eksempel. Og snøfler. Altså alle de mennesker, man møder med det samme mål, og det har samme interesse, og det har samme mindset. Det synes jeg, det er fedt. Maria! I wasn't snubbing you. We thought you were trying to quit. Of course not. And now we know. No one's going to let you do that. Godt. Jo. Men du får lige noget at spise, så. Helvede til. Det er David. Han er skadet. Du graver dybt. Nej, vildt ikke. Jamen, jeg har det helvede til. Ja, det er godt. Jamen, hvordan? Det er 24 timer siden snart. Venner. Hvordan fanden lige her, eller hvad? Og så finder jeg rigtig meget motivation i også de mennesker, der er omkring mig. Altså, de tror på mig. Og det er fandme en fed følelse. De har tillid til, at det her, det kan du godt. Og det synes jeg så på en måde også, at det skylder jeg dem faktisk. Altså, selvfølgelig skylder man ikke andre at gennemføre et eller andet sindssygt løb, men forstår du, hvad jeg mener? Jeg synes, det er virkelig, virkelig, altså det går rigtig ind i hjertekuglen, når jeg kan mærke, at mine venner og familie og mennesker omkring mig, de bare tror på mig. Det er fedt. Det motiverer mig også rigtig meget. Ja, sidste omgang, den var sgu lidt speciel. Og jeg ved sgu ikke rigtigt, når man spørger mig i dag, kunne du have gjort det bedre? Det kunne jeg sikkert nok. Men det er svært at svare på, synes jeg. Fordi der kunne jeg så åbenbart ikke lide. Men da jeg løb ud på 24. omgang, og så kiggede jeg på uret, og så følte jeg bare, mand, det her det bliver fandme hårdt. Kan du nå det? Det føles ikke lige. Nå. Så ringer jeg til Brian, til min kæreste, og siger, du skal lige gå hen til Jon og sige, at han skal ikke være bekymret. Jeg kommer ikke ind til tiden. Jeg når det simpelthen ikke. Men jeg skal heller ikke hentes med en eller anden bil eller noget, og jeg tager heller ikke nogen smutvej. Jeg tager hele vejen. Jeg dør med skoene på, som man siger. Ja, det hørte jeg godt. Jeg har nået de 100 miles. Det er fedt. Men der er bare intet mere at give af herude. Død. Det er også svårt. Ja. Så flot. Flot. Tak.
Maria. Flere noget næste gang. Ja. Hvad manglede jeg? Nej. 20 minutter. Det er kun fuck, mand. Det er kun 2. Ja, det ved jeg godt. Du har gjort fantastisk. Det er fandme godt. Du ser frisk ud. Jeg skulle lige for Jette at sige, du er hendes stjerne. Og man varmt Du tarteletter. fryser. Nej, det er... Tarteletter? Ja, det er varmt tarteletter. Nå for satan. Stå herhen. Lidt sent på. Ja. Tarteletter, ja. Varmt tarteletter til det. Skal jeg lave en til dig? Nej, jeg kan godt tage det. Vil du have et glas øl, Maria? Jeg er fuld med det samme. Giv mig den øl. Nej, det er rigtigt. Kom op lige, om der er både toiletter i med fyld og øl. Okay. Ja. Jeg har fundet det herovre. Jeg har trykket helt op til. Ja, hvor? Herovre. Det er sejt derovre. Jo, 100 miles til dig, Lea. Og løberne har 100 miles, så har de samtidig også løbet 3.600 højdemeter. Nu spiller du simpelthen ikke på den. Jeg har gået de fleste af dem. Sådan, okay. Leon. Maria er ude, Leon. Okay. Ikke det, det går være varmt. Så vi 4 tilbage. Pisse godt. Gik det ligesom vi havde snakket om? Ja, så farten lidt noget. Ja, men kanon. Kanon. Bare husk at fokusere langt. Ja. Skal der have noget cola eller noget? Er der cola i den? Ja. Senere også, hvis jeg er offret mig. Vi har løbet mere, og jeg tror, at det kommer ind. Var det målet? Det var målet. Ja, 100 miles. Ja, det blev det i hvert fald. Hun er blevet ramt af Puma. Og jeg vidste ikke lige helt, hvad målet skulle være, men... Hun har sat tempoet til valg, og hun går i mål. Hej, hej. Men det er jo stærkt. Du kan stille start igen. Altså. Det er jo det. Det er det. Jeg synes, du skulle gøre det godt med, og du viser overskud. Det går super godt. Der mangler lige motivationen. Der er øl her. Hvor har vi det henne? Helle, hun er klar til en øl. Masser af øl. Du ser så godt ud. Og giv mig en øl, der. Ja. En svensker, der ikke vil have øl. Eller en nordmand, der ikke vil have øl. Thank you. Sådan. Ej. Og tillykke med de 100 miles. Det er så flot. Så sejt. Det kunne godt se sådan ud. Det er lige så koldt som på toppen af den øverste. 3.600 højdemeter. Fandme sejt, det der. Nummer 44 også ude. Ja. Ham i den grå. Ham ved siden der. Ham der egentlig så ud til at være helt i flyvende. Velkommen til at blive i sin pose nu. Så skal Lea nemlig bare løbe alene den sidste tur. Gør han ikke det, så er der ingen vinder. Hun stiller til start nu. Helle er på vej. Har du et batteri? Ja. Leon er her. Ja, giv dem nu lidt klap. Vi er 3.
tror, grunden til, at han krammer mig der, det er, at vi tror, at der ikke er flere løbere tilbage. Jeg står som den sidste efter 24 timer alene op ved startstregen, og får at vide, at der er 2 af de sidste 4, der er udgået. Og jeg står alene deroppe, og der er et halvt minut til start, og så krammer Jesper mig og siger, ja, nu er den sgu hjemme. Og så kommer sidste mand lige ud, lige inden starter, og siger, at han er klar til at løbe en omgang mere. Det var... Jeg ved ikke, om han gjorde det bevidst, men hvis det var, så var det i hvert fald meget smart lavet, for der fik man da en lille mavepuster, men ikke mere end at det hurtigt blev rystet af, da starten gik på runden. Der er varme frikadeller og øl. Ja. 5 minutter. Og som de andre 25 gange kommer han løbende op ad bakken. Ja. Hvordan skal det være? Sådan, Jacob. Hold kæft. Ja. Der er en stol, og der er varm tomatsuppe, og der er varme frikadeller og sådan noget. Hvad siger du? Det var dejligt, han er her. Jeg vil gerne have noget suppe her. Tak. Det skulle ikke være alt for varmt. Det er perfekt. Er du okay? Ej, det er godt. Ja. Og Leon og Jacob rekorden i at være 2 kæmper mod hinanden. Det er 19 timer. Det bliver ikke lige i dag. Ja, der er ikke mere til det. Hvad siger du til? Der er mere overskud. Jeg siger, at jeg satte alt ind på at sikre, at han skulle have en ekstra omgang. så derfor så kommer jeg ikke ud igen. Gør du ikke det? Din Tager du ikke lige morfar kom, du skal lige vente en time, så er den her. Jamen, det kan jeg. Efter jeg løb de første 2 kilometer, så var jeg gået næsten 20 minutter, så tænkte jeg, det skal kraftedeme med løgn. Så spurgte jeg helt vildt, så jeg faktisk næsten hentede det, jeg skulle. Men det kan jeg godt mærke, det holder ikke lige til i længden. Så... Lige en ting. Du hopper ud på en ting. Du kommer smilende i mål. Ja, men det er rigtigt. rigtigt. Du får 3 frikadeller med i hånden. Der har du også lidt at give dig til på vej. Du skylder også en fødselsdagsgave, skal du huske på. Nej, det er ikke endnu, du har det. Nej, det er lige om noget. Det er lige om et minut. Men jeg tror godt, jeg kan sige, at jeg måske ikke helt når ind til tiden her næste gang. Nå. Jamen, så har du prøvet. Det andet, det er bare... Det er også rigtigt nok. Ja, det andet, hvis du nu får 3 frikadeller med i hånden, så... Ja, så kan det næsten ikke gå galt. Nej, det var egentlig noget, det jeg tænkte. Jeg kan ikke få noget cola. Og Jacob kommer selvfølgelig også. 30 seconds! Ja, det er klart. Det er klart. 10 sekunder, så tager jeg. Nu, en af jer skal tage jer sammen og stoppe. Den skal så løbe resten af vejen selv. 15 seconds! Altså, vi har mad til, når der kun er 2 Vi har løbet helt alene de sidste par runder. Ja, mad til hele ugen. 4, 3, 2, 1. Meget så. Det er godt. Kom så. Det er flot. Nej, det kunne jeg sgu ikke lide mere. Så gik den ikke. Så gik den ikke længere. Så må jeg sgu give op. Jeg kan godt nok også, at jeg er ved at være øm i stænger. Du sej, Jacob. Ja, jeg beklager det ikke lige, at jeg blev til 20 timer. Du skal ikke beklage noget som helst overhovedet, mand. Hold det op. Ej, Jeg har holdt den kørende længe, det er fedt. ja, det kunne jeg sgu ikke lide med at komme mig. Så, men jeg er da tilfreds med, at vi nåede hertil.
Hvad I løb afsted sammen? Ja, men han kom foran ret hurtigt. Okay, så han ved ikke så lang tid som han ved ikke, jeg er stoppet. Det er fedt. Det er godt. Gjorde du bare for at pisse af, eller hvad? Jamen, tak. Vi havde nemlig også den plan, at det skulle du gøre en gang til. Ja. Du sagde det jo faktisk, da vi mødte dig derude. Og så råbte jeg efter dig. Ja, der sagde du, at han var også snart ved at være færdig. Ja, hvor jeg var sådan, det gider jeg ikke høre på det pisse. Det skal bare blive ved. Ja, det kan jeg godt være. Der er ikke... Nej, snak. Sej nok. Tak. Cool, ja. Tillykke. Tak for underholdningen. Ja, selv tak. Men jeg har slet ikke set noget lys. Så har du noget jakken på. Tillykke med sejren. Op forbi stregen. Op forbi stregen. Op forbi stregen. Du skal nok lige op over stregen, Leon. Sådan der. Ja. Sådan der. Tillykke. Så. Ja. Ej, jeg havde bare håbet, at jeg kunne nyde den runde her. Tillykke. Tak. Jeg er gået ud. Ja, jeg tænkte nok, at livet skulle ikke til noget lys. Så tænkte jeg, det kan kraftedeme ikke være rigtigt, mand. Ja, du ser lige så fint tilbage igen. Så Ja. tænker jeg, du kunne løbe til Men jeg løb bare kim over skulder hele vejen. Ja. Det var mega tavligt. Ja, det var lidt. Leon. I have bad news for you. All you bought yourself is a bigger slice of hell. Do I have to decide right now? Whether to use it or not, you don't have to decide immediately. Okay. But you want to go ahead and hold the... Yeah. Thank 'Cause you. I'm not flying back over here to bring it. No. Thank you. Congratulations, a fantastic job. Thank you. It's not an easy game, is it? No. Please trick with your mind. Well, it was a pleasure watching y'all perform. Thank you. I can't torture myself anymore, but I can vicariously can enjoy it torture through us. seeing other people do it. Yeah. I think this one will work. Ja, for Permanent marker. 6 timer siden der var jeg tæt på at gå ud. Jeg havde sådan en krise, som vi prøvede at holde det hemmeligt. Man kunne se, da 44 gik ud, der var det lidt. Det var det nok. Jeg havde det Der var virkelig en motor, skidt. der kørte. Og så næste runde, så Oh, kørte jeg bare, this is så again, it's got the skinny tip, and jeg kunne ikke blive ved for evigt, men jeg kunne nok være it comes out like shit. 5-10 timer nu, tror jeg. Ja, Det fungerede bare. Og så havde jeg bare et crew, der proppede mad i mig og drikkelse i mig. Den er blevet indleveret og jeg kiggede allerede efter den. Ja, og den er sej, den er lige så meget der, som den er min. Den er fandme flot. Da jeg opdagede, at jeg havde tabt den, der kiggede jeg. Nu tror jeg, skal have en lille lur. Men altså, jeg kigger også lidt mere på jorden. Så, nå, det var super døgn. Ja, jeg blev nødt til at... Jeg blev ikke nødt til det, men jeg tager til USA og løber backyard derovre, og jeg synes ikke, at jeg nåede at finde min grænse over i Silkeborg. Så vi tager derover, og ja, så må vi jo se, hvor længe jeg kan blive ved der, jo. Og om jeg kan blive længere end i Silkeborg, det ved man jo heller aldrig, men planen er der at komme derover og se, om vi kan finde en grænse et eller andet sted derude i mulden i Tennessee.